Hej alle sammen, og velkommen til den her video, hvor vi endnu en gang har en gæst med, og det er selvfølgelig Matti, og han kommer nu. Ui. Ja, i dag så skal jeg ved ikke, hvad vi skal lave, Celius. Det vi simpelthen skal lave i dag, det er, at vi skal lade det her pick a wheel bestemme, hvad der skal på vores snack chips med krydder og tomat. Det er sådan her. Og hvad er de her andre? Okay, lad os præsentere tingene. Det ene er, først har vi Flaming Hot Doritos. Og så har vi syltetøj. Og så har vi æbleødke. Og hvad har vi ellers? Sennep. Og vi har ingenting. Så skal vi bare smage dem uden noget på. Og så har vi ekstra eddike. Okay. Hvor vi skal putte meget eddike på. Okay, sten, saks, papir. Den, der taber, skal starte. Sten, saks, papir. Du skal starte med at spille. Ja, du skal bare trykke spin. Det der. Ja, spin. Hvad lander det på? Sennep. Så nu sletter vi lige, nu fjerner vi lige sennep. Så skal du putte sennep på din. Så tager jeg sådan her. Altså, det er dem her. Skal dem her. Det, hvis det lander på dem, så skal du smage dem samtidig. Både den og den på samme tid. Okay. Sennep. Seriøst, jeg kan ikke åbne den. Sådan med min tip. Det dufter dårligt. Ej, prøv lige at holde min tip. Ej, jeg smager min øje. Nej, jeg holder den. Det lugter af lort. Det skal du smage. Prøv at se. Jeg tror, man sådan en lille fejl. Nå, som de siger i Frankrig. Bon appetit. Det skal vi sige hver gang, vi skal smage noget. Jeg siger, bon appetit. Jeg skal ikke lide det. Hvad? Jeg skal ikke lide det. Nej, Matti, du skal tage din rigtige tip. Hvor er den, vi sender på? Er det den, vi sender på? Ja. Okay. Og hver gang vi skal smage den, så siger vi mund og appetit. Mund og appetit, Matti. Gid, vi havde noget at spytte på, men vi kan ikke spytte i gulvet. Det smager høvet, ja. Nå, lad os se, hvad jeg skal have på min. Så er der spændende jul. Du skal ikke have Flaming Hot. Min. Nej, det er min. Det er i hvert fald min. Flaming Hot! Fuck! Nej, Flaming Hot Doritos! Jeg skal smage den samtidig. Vi sletter den ikke, Celius. Jo. Nej. Jo. Sletter den ikke! Må jeg sige? Sæt af den ikke. Okay. Vi har stadigvæk de seks på. Okay. Jeg sletter den ikke. Seriøst! Nej! Vi skal alle slette den, fordi... Men nu er jeg lige sød mod dig. Du får en Flaming Hot. Men jeg skal smage dem samtidig. Matti, han er bare lidt heldig. Nå, så smager vi dem her samtidig. Det er en ret god kombination, det her. Jeg synes altså, Matti skal have lov til at prøve det. Det er en rigtig god kombination.
Er det ikke en rigtig god kombination? Sådan flamingen hot og sådan noget tomat. Nå, din tur til at spænde. Så trykker du spænd. Syltetøj! Yes! Aha. Jeg håber, jeg får ingenting, så. Så håber jeg, jeg får ingenting. Det er nok det bedste. Det er nok det, jeg helst vil have. Du vil slæve om lige, Silas. Ja. Syltetøj. Væk med dig, syltetøj. Nå. Syltetøj! Åh, der skal meget på. Der skal meget på. Okay. Så, Matti, så tror jeg bare, at jeg vil sige, mon appetit. Mon appetit, Matti. Jeg siger lige. Slut den. Nej. Ja, det er godt. Okay, så. Nu håber jeg, at jeg får ingenting. Det skal du vel gud ikke have. Mig er godt. Fy for satan for helvede lort for røv. Æbleødike. Hvad sker der? Okay, Silius. Jeg er lige ved at græde, på grund af det sure eddike. Ikke ekstra eddike. Ekstra eddike? Oh, fuck! Yeah, så sletter vi lige. Ja, så skal jeg have et eller andet her fyldt med eddike, altså. Nå, men. Det vil så sige, at jeg skal have ingenting. Jeg kan forudsige, at det kommer til at smage røv. Ja, det gjorde det. Ja. Okay. Nå, men det betyder, at jeg skal have ingenting. Ej, jeg skal lige. Nå, det var alt for den her julebestemmer. Hvis I gerne vil se flere videoer, hvor jeg har Matti med, så giv den her video en like. Og I må også gerne abonnere. Hvis I gerne vil se flere julebestemmer.